Jeg skal i gang med at lave en koldrørt sæbe. Sæben den bruger jeg til tøjvask og til rengøring, så det er en universal sæbe. Og den er meget, meget enkel at lave, fordi jeg kun bruger en slags fedt til sæben. Koldrørt sæbe består af en fedt- eller oliebase og en ludbase. Når jeg laver koldrørt sæbe til rengøring og til tøjvask, så bruger jeg kun kokosolie, og ludbasen, som jeg laver, er en blanding af kaustisk soda og vand. Så på den måde så er det super enkelt at lave sæbe til rengøring. Hvis man laver en håndsæbe eller en sæbe til håret for eksempel, så kommer man typisk flere forskellige fedtstoffer i, fordi de forskellige fedtstoffer har forskellige egenskaber. Kokosolie er den type fedtstof, som har den højeste renseværdi, og derfor er den oplagt til at bruge til rengøring. Men hvis du laver en sæbe til hænderne, så for eksempel, så skal den gerne være sådan lidt mere plejende og mild i det, og så er kokosolien sådan lige kras nok. Men jeg har fundet alle de ting frem, jeg skal bruge til sæben, og dem vil jeg lige vise her. Udover kaustisk soda og olie, så har jeg fundet nogle skåle frem, jeg skal bruge, og et målebæger. Så har jeg min stavblender, som jeg skal bruge til at mixe sæben med. Og jeg har også en dejskraber. Så har jeg en vægt, en digital vægt og et digitalt termometer. Jeg har den form, jeg skal have sæben i. Og vigtigst af alt, så har jeg mit sikkerhedsudstyr. Jeg har briller, som jeg tager på, og så har jeg handsker. Når jeg blander sæben, eller laver sæben, så skal jeg have både oliebasen og ludbasen til at være cirka samme temperatur. Det vil sige, at jeg starter med at smelte oliebasen, egentlig bare så den bliver flydende, samtidig med at jeg laver ludbasen. Jeg laver en sæbe på 500 gram kokosfedt, og til det skal jeg bruge 87 gram kaustisk soda og 175 gram vand. Man skal være meget præcis, når man laver sæbe, så man må ikke bare lave blandingsforholdene om. Man skal virkelig vide, hvad man gør. Men jeg starter med at måle 500 gram kokosfedt af. Så har jeg vejet 500 gram kokosfedt af, og havde jeg været lidt smart, så havde jeg sørget for, at det hele havde stuetemperatur, inden jeg gik i gang, så det var nemmere at få ud af glasene. Men det lykkedes, og her har jeg mit kokosfedt. Det skal smeltes over et vandbad, og bare indtil det hele er smeltet. Men inden jeg går i gang med det, så skal jeg have blandet den kaustiske soda med vand. Og når jeg går i gang med det, så tænder jeg emhætten, så der kommer jeg ikke til at sige noget, for der er en frygtelig larm. Så jeg vil bare lige fortælle først, hvad jeg gør. Jeg starter med at måle kaustisk soda og vand af, så det har præcis det mål, det skal have. Så stiller jeg skålen under emhætten, tænder den, hælder forsigtigt kaustisk soda ned i vandet, mens jeg rører rundt, indtil det er opløst. Og så er det bliver varmt, og her er det også, at jeg skal til at være tålmodig, fordi jeg bare skal stå og vente på, at
temperaturen falder til de der 45-55 grader. Og der er det jo rart, at både lydbasen og fedtbasen har den samme temperatur cirka samtidig. Så det er sådan også lige med at justere lidt på vandbadet, hvor jeg smelter fedtbasen for at time det. Når det så har den temperatur, så skal jeg have blendet det. Og når det er blendet til sådan lidt mayonnaise-konsistens, så kan jeg komme det op i min form. Og det er sådan set det. Så det vil jeg gå i gang med nu. Jeg har nu fået smeltet mit kokosfedt, og lydblandingen er også mixet og ved at falde i temperatur. Så nu skal jeg sådan set bare have dem til at ramme cirka samme temperatur. Jeg har mit termometer her i kokosfedten, og den siger 49-50 grader. Stadig lidt stigende i forhold til termometeret. Men det er sådan lige først i 50'erne nu. Så skal jeg lige have tørt termometer af og måle temperaturen på lydblandingen. Og den er herovre. Fjerner lige den her gryde. Der har vi nok også ved at være der. Den ser stadig start 50'erne, så den skal lige være lidt koldere endnu. ,9 grader er vi på nu. Så lydblandingen er snart ved at være kølet så meget af, at vi godt snart kan mixe den med fedtblandingen. Jeg skal bare lige måle igen og tjekke, hvad temperaturen er på fedtblandingen.
Så skal den bare stå til i morgen, hvor jeg kan tage den ud af formen og skære den i stykker, så det passer. Sæben har stået og hærdet et døgns tid nu, så nu skal jeg have den ud af formen og have skåret den i passende stykker. Den er stadig meget basisk sæben, så jeg starter med at tage mine handsker på. Man kan godt gøre det uden, men jeg synes ikke, der er nogen grund til at risikere det. Den form, jeg har her, det er sådan en silikoneform med en træform til at holde den stabil. Og silikoneformen er jeg rigtig glad for, fordi jeg kan løsne den, og hvis det er nødvendigt, så kan jeg vende den helt om for at få sæben ud. Og det er altså sandsynligvis. Jeg får den taget ud her. Sådan. Så har jeg mit hele stykke sæbe her. Det er jo kokosfedt, den er lavet af, så den er bare hvid. Det kan man godt synes er lidt kedeligt. Men det er jo bare en rengøringssæbe, så det betyder ikke så meget. Jeg skal have skåret den i stykker, så jeg tager en god skarp køkkenkniv her. Og så skærer jeg bare, hvad jeg synes. Man kan godt være mere præcis med, hvad størrelse man skærer dem i, men jeg skal jo bare have dem til hjemmebrug, sæbestykkerne, så det betyder ikke så meget. Det skal bare være nogle håndterbare stykker. Når alle stykkerne er skåret, så kommer jeg med en beholder og skriver dato på. Sæben skal have videre sådan en 4-6 uger, inden pH-værdien er faldet, så den er sådan, så tæt på neutral som muligt, og man kan bruge sæben. Så det er sådan set det. Så om en måneds tid, så har jeg en ny rengøringssæbe, som jeg kan tage i brug.